ved ikke hvorhen, når jeg løber. Er det bagland, super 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 bagland. Jeg kunne kigge frem, men hvor skal jeg lede hen? Danser vi sammen, eller er det for anspændt? På en måde vil jeg ønske, at det var omvendt. Du starter forfra, jeg løber baglæns. I mit forsvar er du så langt væk. Du er ude, væk i en uge, mens jeg sidder hjemme alene i stuen. Du starter forfra, jeg løber baglæns. I mit